og velkommen til den her video. Jeg har Joy med, og han viser os, hvordan man laver et eller andet. Ja, det er Joy. Og de ting, vi skal bruge. Nej, Joy. Og du mangler også en vandfald. Og så så lægger vi lige nogle redstone, og så kommer det servere. Nu er det hurtigere. Hvad er det lækkert lige der? Okay, det er så irriterende. Ja. Nej. Nu virker det. Og så skal vi lægge nogle Fyrsmænders. Så også vand. Ja, vi skal også have vand. Hvor er det lækker? Ja. Og så tager vi nogle af dem. Og så kan lave med en bold. Et yndlingsbold, som hedder Gucci Gachi bold. Ja. Så har vi lavet noget af det. Så skal vi lige have noget bonemel. Så putter vi nogle bonemel. Og så kan I se, den virker fedt. Og hvis I vil se mere, så... Jeg skal bruge vandet. Okay. Skal vi lave vandet på? Ja. Så tager vi... Der. Vand. Så tager vi der. Så lidt tid. Det var næsten. Så bliver den lidt for... Jeg tror, den kan lave det. Ja, den virker. Skal jeg bare gå sådan her? Så prøv at kigge dernede, så prøv at tage de der dernede. Og så kig ind. Der. Du har 10 stykker. Ja, den virker. Ups. Den virker. Det virker. Se. Ding. What? Ja, den virker. Ja, nogle gange virker den, så... Men det er fuld af vision. Husk at subscribe og husk at følge Joy. Husk at se den video, så vil I få 4 subscribers. Så, men altså husk at følge min og Joys kanal. Vi ses i min næste video. Bye bye.